Ikke engang, jeg kan bruge det. Jeg har brugt sådan noget. Jamen, goddag Leute, velkommen tilbage til kanalen. Det er TSM 1400, eller Tobias er det jo faktisk, men i TSM 1400 gaming. Og jeg er faktisk i gang med noget, Axwild. Det er god nok. Jeg skal lige prøve, som sagt, jeg har faktisk snydt lidt. Ikke fordi jeg snød det her, men det er helt snydt spil, jeg starter med at spille her. Hvad jeg simpelthen har, prøvet. Lidt. Jeg har også fandt en masse video med, hvordan ved, det fungerer. Og der er der, der vil jeg servere på. Og som sagt, det handler jo bare om at få samlet med forskellige ting. Jeg har ikke helt fundet ud af, hvad filmen der er for noget, vi er her. Vi har sådan en der. Jeg ved ikke, hvad den gør. Ah, request level 3 to open. Okay. Godt så. Jamen, det vi skal, det vi skal jo ud og have. Hakke en masse ned her, så vi kan jo starte det hele. Vi prøver at kigge på min inventory her. Drive of Tops, også det min track of. Taming list, okay. Inventory, jeg skal lige lære det her kende jo. Skills, Crafting skills. Stone hatchet, learn stone hatchet. And campfire også. Så det vil sige, nu skulle vi gerne kunne lave en sten, økse. Ja. En dodo. Hvad kan man så gøre? Jeg dræbte en dodo. Nej. Nej, så kan vi tage den frem. Så kan vi nemlig... Aha. Smart nok. Men altså, igen, jeg ved ikke helt rigtigt, som det er jo et survival-spil. Der foregår jo en, på en eller anden... Jeg ved ikke, hvis jeg har regnet rigtigt ud sådan på en eller anden planet, hvor man bare blev kastet ud. Værsgo, overleve. Hvordan der? Lige prøv at se her. Inventory. 28. Det var tøft. Der er en, man trykker på her. Det vi skal bruge. Det ser så specielt ud, den hylde. Og der er en væg, der er en dørramme, der er et fundament, og så er der sådan noget, der ligner et tag. Eller lignende. Men igen, jeg skal jo stadig lige lære at spille det kendende, ikke? Vi fik jo fat i noget fiber der i hvert fald. Så hvis vi kan bygge... First one. Første one. Jeg tror ikke, jeg kan crafte mere der. Prøv at se. Okay. vi havde den der. Hold på den der. Yep. Jeg må bare tage mere. Se.
ad ikke mere, Thatch. Det skal vi faktisk ud af fat i. Okay, okay. Okay. Nu er der tryk E for at holde den anden. Ja, faktisk. Okay, alright. Ja. Yeah. Det bliver da et hyggeligt hus, tror jeg nok. Ja. Vi skal jo bare have fat i nogle fiber her. Inventory crafting. Der. Vi kan lave en bukser. Den tager vi på. Bokser på, eller? Hvad er det? Hvad er der? Okay. Alright. Yes, yes, yes. Altså, vi skal jo lære det. Vi skal lære det. Det handler om at lære det. Hvad er det tilbage på? Level up. Okay, alright. Hvad er det? Hvad er det? Sådan, det var fint, måske. Sådan der. Yeah, yeah, yeah. First license on a double as a melee weapon. Pinch. Where there are saddles and lights. Okay. I can't make a bully airport. Ah! Den der. Okay. Jamen godt, så jeg har jo fundet ud af en masse forskellige ting her, kan man sige, ved runde, hvad jeg lige skal eller ikke skal. Vi prøver at se her, vi er stadig i gang med at udbygge basen her. Vi skulle faktisk en sted, der er den hængkøj deroppe. Noget vigtigt. Vi ser, vi har brug for fiber, vi har brug for hide. Hide, der har jeg. Fiber. Nu måske, det er måske det vi har brug for. Jeg skal se her, fordi hide, der har jeg der. Efter, vi tager bare helt skidt over. Der var en. Så jeg besluttede lige at gå for en lille jagt, inden jeg måske slutter helt af, bare for at se om der er flere dinosaurer her på den her del af øen, jeg har her. Jeg er sikker på, at der er flere dinosaurer her på den ø her. Kan vi? Skal vi forsøge det? Okay,
Og med det, ja, det var slut ark af for den her gang. Jeg håber, I nød det. Jeg ved ikke, om I nød det, men jeg synes, det er okay. Men lad os bare sige, at lad os håbe, at vi finder ud af det igen her på sengens tid. Med det, der kan jeg kun sige, at vi ses derude. Vi ses i fremtiden. Vi ses i næste video. Muligvis også i ARK. Skriv noget, som sagt, ned i kontaktfeltet, hvis I vil se mere ARK. Igen, jeg undskylder rigtig meget, hvis jeg måske ikke har sagt så meget i videoen her. Jeg har bare været meget koncentreret, fordi jeg skal stadig lære spillet at kende. Hvad er de forskellige mekanikker, der er i spil? Og senere hen, hvis jeg nu skal lave flere, jamen, så kan det være, jeg snakker meget mere i videoerne. Men med det, der vil jeg håbe, at I vil følge med. Så vi ses derude, vi ses i fremtiden. Vi ses i næste video. Det bliver rigtig fedt.